lige kommet hjem. Ja. Forstoppet næse, forstoppet ører. Det kører godt det her. Det er så dejligt. Jeg sværger, jeg har aldrig været så syg og taget på ferie alligevel. Det er fucking dumt, men jeg gør det alligevel. Altså, jeg er i princippet ikke kommet hjem. Jeg er bare kommet ind i en Airbnb. Men jeg blev hentet af min vært, Ismir, fra lufthavn. Og så kørte han mig. Vi hyggede snakket. Kiggede lidt på byen. Der er vist også festival herinde også, kunne jeg se. Der er bare DJ og musik og folk rundt over det hele. Som man kan se, sidder jeg her og sipper min te. Jeg var syg siden i går. Ja, jeg skal lave aftenbøn. Så skal jeg i seng. Og så skal jeg bare i gang i morgen. Yes. Cheers. Det har haram. Ikke cheers. Bismillah. Hvis jeg er død i morgen, så er det på grund af søvnapnø. Min næse er fucked. Nå, jeg er lige kommet ned. Det bliver mærkeligt at bare snakke til kamera, faktisk. Det skal jeg lige vende mig til. På vej ned og få en SIM-kart, fordi jeg ikke har noget internet. Der er nogle sindssyge udsigter herude, seriøst. Altså, det er helt vildt. Nå, hej igen. Jeg har lige været nede og hentet en SIM-kart, så jeg var lige ude og købe noget burek. Så det flækker jeg lige. Folk, de er faktisk virkelig søde hernede, og der er virkelig nogle nice views. Folk, det tror jeg er helt fucked, fordi jeg står og filmer her. Men skal vi lige flække noget burek? Yes. Købte også lige sådan en med ost. Den er god. Også lige sådan en, prøv at se en ordentlig omgang. 250 gram burek. Og selvfølgelig en iron, fordi det er sådan, man gør det. Med en iron. Now, bismillah. Jeg er stadig lidt syg, og det er lidt noget lort, fordi jeg føler, at mit energiniveau er helt nede på bund. Ja. Jeg har ikke mere, mand. Det her burek er nok noget af det bedste, jeg har smagt i mit liv. Det er sindssygt. Bagerier i Danmark. Vi skal fandme op your game. Jeg tror folk er ærligt her, de er pisse ligeglade med, om jeg står og filmer. Det er bare min social anxiety, der er lidt i top lige nu. Så. Okay, så tror jeg har købt for meget mad, men jeg har ikke spist siden klokken 16 eller sådan noget. Så det skal bare flækkes. Jeg kan ikke spise det hele. Nu skal jeg have noget internet. Den vej. Her er flammen, der aldrig slukker. Jeg fandt lige noget sjovt her. Prøv at se dem her. De sidder og spiller skak. Kæmpe chessbord. Fucking sjovt. Så er den første måske jeg ser her. Eller masjid til jer, der ikke snakker arabisk selvfølgelig. Lige der. Jeg har også lige fundet en bazar, hvor de sælger alle mulige fake, selvfølgelig. Skal vi lige se, hvad de har fake her. Fake lue. Jeg tror lige, jeg ramte en gammel by her. Hej igen. Jeg tager lige en lille break herhjemme, inden jeg skal videre. Jeg har været i moskeen og bede dhuhr. Det var faktisk meget fedt. Ved I hvad jeg kom til at gøre? Jeg kom til at give 20 mark, som er 10 euro, til en kvinde, der bad om penge, fordi jeg skulle have nogle servietter. Og jeg havde ikke nogen skiftepenge. Så jeg gav hende 10 euro bare sådan der. Dumbass. Jeg har købt nøsespray. Jeg håber den virker.
Fordi min næse, den er fuldstændig tilstoppet. Og hvis jeg skal overleve de her 7 dage, så skal jeg næsespray. Så er der også en moské lige rundt om hjørnet. Det kunne ikke være bedre. Den er meget træagtig, meget flot. Prøv lige at se sådan en fantastisk gåtur, jeg har mig hver dag. Wow. Man kan mange steder se, at byen har været i krig. Her er også en af de steder, hvor der kommer mange turister. Se hvor mange der er. Jeg snakkede lige med tjeneren. Han var i København. Nu sagde jeg København igen. Han var i København. Han kunne ikke lide Brøndby, sagde han. Det er lidt sjovt. Nå, så er vi her igen. Sidder lige ved en kirke. Jeg har lige haft Cevapcici. De kalder det også Cevapcici. Det er kød. Ja, det er kød. Desværre. Så fik jeg også noget, der hedder noget creme, noget. Det hedder noget med miswak eller sådan noget. Simwak eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er faktisk ret nice, at folk de ligner mig lige her. Jeg har lige været ude og bede igen. Maghreb, altså aftensbøn. Nu prøver jeg at finde noget baklava. Det fik jeg lige lyst til. Så baklava days. Viben her, den er rigtig nice. Den er meget hyggelig. I like it. Det var opdatering. Nu skal jeg lige ud og finde noget baklava. Baklava. I need some baklava. Give me that. Let me eat. Let me eat the baklava. I want the baklava. Yeah. Jeg fik min baklava, og så tog jeg lige en tur i et museum of Crimes Against Humanity and Genocide. I museum var der masser af minder fra krigen, fra folk, der overlevede krigen. Der var mange genstande, og så til hver genstand en historie. Men genstandene behøvede ikke at være ejet af folk fra krigen. Der var også alle mulige ting som miner og sådan noget fra krigen. Og der var også kunstværker fra krigen. Blandt andet var der ham brødmanden, som jeg synes var ret sjovt ude. Og historien med ham, det er, at der var en mand, der døde, mens han ventede på brød, så de lavede et brødmand ud af ham. Indenfor var det delt op sådan, at man kunne se billeder af kunstværkerne og genstandene nedenunder, og så ovenpå kunne man se billeder af de forbrydelser, der blev foretaget mod det bosniske folk, og det var nogle meget grusomme billeder. Jeg vil helt sikkert anbefale jer at tage til den museum, hvis jeg kommer til Sarajevo en dag. Det gad den sgu ikke, mand. Lortegigt. Der er mørkt, og I kan nok ikke se mig, men jeg er heldigvis ved. Jeg har lige været nede og bede Aisha. Flexer bare lige, at jeg beder hele tiden. Wow, good muslim, mashallah. Jeg skal i hvert fald op i morgen tidligt. Det bliver dejligt. Nå, godnat. Yes. Avisa. Hej. Nå, du er sød. Så er det dag 2 her. Nu skal jeg lige ned og finde noget bosnisk kaffe. Jeg har det lidt bedre efter min sygdom. Eller jeg er lidt mere rask nu. Heldigvis. Alhamdulillah. Så nu må vi se. Der er lidt sjov vejr i dag. Så nu må vi se, om der regner. Eller hvad der sker. Så er der 5 kaffe med også i dag her. Jeg har sådan en lille kortvæk, så jeg tænker, så i dag der skal jeg til nummer 43 her, moskeen her. Jeg er også til det her War Child Museum, som jeg ikke kan finde her. Den var sgu okay, den kaffe der, men jeg er ikke så fan af kaffe. Nu skal jeg prøve at drikke fra den her Sedvilj Fountain, som alle snakker om. Der var lige en fugl, der sad og drak. Jeg skulle lige stå i kø, men jeg skal lige prøve den her vand. Se, om det smager vand. Smager vand. Wow. Nu skal jeg lige ud og finde noget morgenmad. Jeg tror, jeg skal have noget frugt. Det har jeg ikke fået.
mange dage nu. Jeg kommer også lige til at spille noget kaffe på min nye bokser. Det var fucking nederen. Ham der er tjeneren, han sad bare og grinede med mig. Der er så overraskende ikke nogen danskere nu faktisk for en gang skyld. Så kan man snakke det sprog, man har lyst til, uden nogen ved, hvad fanden man siger. Jeg skal i hvert fald ikke snakke arabisk, fordi der er mange fra et arabisk land. Så det er alligevel ikke kun moskéer, man ser her. Der er også kirker. Den er ret høj. Den er høj. Jeg fandt en fed frugtmarked i går. Jeg skal lige prøve at se, om jeg ikke kan finde den igen. Der var den jo. Jeg fandt den. Jeg skal se, om det har noget frugt til mig. Nå, så er jeg sgu tilbage her. Jeg får lige et hård af det, jeg har købt til morgenmad. Jeg fik 2 bananer, halv kilo vindruer og så 2 af dem her. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Aprikos. Så jeg har købt de her til 0,75 euro. Så nu flækker jeg lige det her. Det er sindssygt meget. Der er sådan op i pose i, for noget sygt godt. Men inden jeg lige tager hjem, så tænker jeg lige, jeg skal lige hen og bede. Det er faktisk en ret stor komfort og sådan kunne få lov til at bede hvor som helst. Og når jeg er i moskéen, så er det der, hvor jeg har min komfort i hvert fald. Jeg kan altid stoppe op og bede, og så fader jeg lidt væk fra det, der sker sådan i verden. Det er nok flest danskere, der kommer til at se det her. Men som muslim, så er det sgu ret dejligt at kunne koble af fra alt i verden. Og så bare lige være med sig selv på sin skaber. Sådan der. Jeg har lige været i Galeria Srebrenica 95, som viser masser af billeder fra massakren, der skete i byen Srebrenica, tæt på den serbiske grænse. Drabet skete i 95, og det indebærer blandt andet drab af hovedsageligt muslimer, der blev dræbt omkring 8.000 mænd og drenge i byen. Drabet varede over en uge og var meget planlagt. Under besætningen af byen var UN, United Nations, blandt andet dernede for at beskytte de muslimske minoriteter. Mange af mændene blev taget af serberne som war prisoners, som fængslet, eller det sagde de i hvert fald. Mange af dem blev dræbte, blev samlet i skoler, fodboldbaner, lufthavne, alle mulige steder og dræbte massevis. Serberne prøvede at grave folk igen. Mange folks kroppe endte forskellige steder hen. Altså, der var ens krop, den var 5 forskellige steder langt væk fra hinanden. Det var sådan ret tungt at være derinde. Meget grotesk. Det er vildt at tænke. Det minder meget om det, der skete i Tyskland, hvor jøderne blev etnisk renset. Her var det så muslimerne, der blev etnisk renset. Det var en fed galleri. Jeg vil 100% anbefale det. Hvis I tager derind, så køb audioguiden. Den er ret fed, og bliver beskrevet mange af billederne, hvad de lige indebærer og sådan noget. Det hedder Galeria Srebrenica 95. Løber lige den udsigt, jeg har her. Sheesh. Subhanallah. Very beautiful. Der bliver rigtig varmt her, når solen den piker. Nu skal jeg til War Child's Museum, hvor der er sådan nogle ting, som børn har. Eller det er et museum, hvor der er genstande, som børn har forladt efter krigen. Og så viser den også den påvirkning, som krigen havde på børnene. Det er jo galt, der er også mange, der spørger om penge her, men det tror jeg brugte 20% af mine penge på bare at give til folk, der er fattige. Så skal jeg fandme også bruge penge hver gang til tis. Men lige nu der prøver jeg lige at finde noget at spise, og jeg prøver lige at gå lidt væk fra centrum den her gang, for at se om jeg ikke kan finde noget. Jeg tror lige, jeg har ramt Latinerbroen, som de kalder det, den her. Den ser sådan her ud. Sindssyg udsigt her. I like. Nå, jeg har lige fået noget at spise. Nu skal jeg herover og bede. Maden var ikke særlig god, men det var bedre end ingenting.
أشهد أن لا إله إلا الله. Se lige hvor flot det er, mand. Se, det der skal ske nu, det er, at jeg skal prøve at snige ind til en filmfestival, som jeg kan købe billetter til. Og de er gratis, men jeg glemte at købe dem, så jeg skal prøve at købe bedst at snige ind nu. Det bliver spændende at finde ud af, når jeg kommer ind. Altså. Bare som altid fucking travlt. Så jeg prøver at løbe lidt. Hvis jeg ikke bliver logget ind, så siger jeg, at jeg har 2 venner derinde, og de venter på mig. Og hvis de siger, at jeg skal hente dem, så vil jeg bare sige, I cannot do that, because I have no internet. Men der er mega gode vibes hernede lige nu. Det skal nok blive spændende. Jeg skal i hvert fald nok finde noget at lave, hvis jeg ikke ender derhen, hvor jeg vil. Jeg kan i hvert fald se det nu, det er lige derovre, jeg skal hen. A few minutes later. Mission failed, fordi at der er sgu ret tung security derinde, så jeg kan ikke bare gå ind og se et eller andet. Jeg spurgte også, om de havde nogle ekstra billetter, men det havde de ikke. Så ja, det er en skam. Sådan er det, når man tror, det er gratis, og der er masser af pladser, hvor man bare kan gå ind. Stupid. Men jeg tror, jeg tager hjem nu. Ved du hvad? Fuck det der open air cinema. Jeg har mit setup lige her. Prøv at se. Jeg har mine vindruer og en banan. Mit setup. Noget vand. Så skal jeg kraftedeme vise den. Og se filmen gratis uden billet. Og jeg har et endnu bedre udsigt end det der open air. I'm hella salty. Men se, luren udsigt. MashaAllah, subhanallah, alhamdulillah. Ja, jeg har lige været ude at se Asteroid City i min helt eget open air cinema. Ude på altanen på en ulovlig hjemmeside. Helt alene. Jeg skal lave nogle armbøjninger, fordi jeg kan træne i et par dage nu. Så jeg skal holde mig lidt aktiv i hvert fald her. I gotta do them push-ups. Bismillah. Det var lige 50 styk. Now we go to bed. Good night. Jeg har lige været nede og få morgenmad. Sådan en lille fancy sted. Jeg fik æg med avocado og grøntsager, og så fik jeg en lille granola-bolle. Det kostede kun 65 kroner. Ret sygt at tænke på, når Danmark koster måske 120 eller sådan noget, for at få så meget her i hvert fald. Men nu skal jeg hen til moskeen, som ligger en time væk herfra, hvor jeg valgte at gå, fordi jeg kan ikke finde ud af de busser der. Jeg skal til fredagsbøn nu, til Jum'ah. Det skal nok blive fedt. Ved I hvad, jeg også har lagt mærke til? Mange af de cykler på fortovet, fordi der ikke er plads på vejen, og det er alt for farligt til cykel der. Det er ret sjovt. Man kan også se det olympiske stadion, den står lige der. Lige prøve at vise jer, hvor det er. Lige der. Der var nemlig olympiske lege her i 84, tror jeg. Så der er et olympisk stadion, og så er der også sådan en slædebane, som jeg skal se senere her. Og med senere her, der mente jeg i morgen. Men der er ellers mega smukt her. Det her, det minder faktisk lidt om søerne i København. Ja, ikke fordi det skal sammenlignes. Det her, det er en flod jo. Der er lige en, der bliver slået på der. Også lige gået forbi fodboldstadion her. I der fodboldstadion. Den hedder Stadium Grabavika. Eller sådan noget den stil. Det er en så lige med at tage bussen alligevel. Så kan vi se masken lige her. Jeg har lige været i moskeen King Fahd. Den er ikke det værd, hvis man tager herned. Så ikke tager derned. Den er alt for langt væk. Der var ikke noget, altså, der var ikke noget særligt imponerende over den. Nu skal jeg ned og besøge noget, der hedder Awaz Twist Tower.
hvor der er en fed viewpoint oppe på toppen. Det skal nok blive spændende. Jeg tog bussen frem og tilbage. Jeg blev nødt til at tage bussen. Der var, altså ellers så skulle jeg gå 1,5 time. Og bussen den var helt proppet. Altså der var så mange mennesker derinde. Det er lige derovre, jeg skal hen på toppen. Prøv at finde et sted, hvor man kan få vand. I'm in dire need for some water. Den er sgu meget fed, den her. Jeg tror, det havde været godt, hvis jeg havde lejet en scooter i dag. Jeg siger mange kører med sådan nogle scooter, som vi har i Danmark. Det kan være, jeg skal gøre det i morgen måske. Det skal jeg faktisk lidt langt, så... Sorry, can you help me? Do you know how to get to the top floor? Okay, you don't have to pay? Oh, okay, no problem. Thank you. Bye. Meget hurtigt, den her elevator. Flyver. Moskeen er derovre et eller andet sted. Der omkring. Hej. Det er sgu nice det her. Meget Dubai-agtigt. Men det er fedt. We like that. Han er fandme også hurtig, mand. Så. Free you, man. Free you. Free you. Nu skal jeg ind i Nationalmuseet her. Look at all those trees. I får nok mange videoer af mig på toilettet. Det er fandme kæmpe, den her museum. Jeg vidste ikke, jeg skulle bruge over 2 timer her. Jeg bliver nødt til at speedrun det hele nu, så... What the hell? Ham der, han prøver at rise hende deroppe. Old school Muslim way. Nu skal jeg lige høre, børn. Dengang jeg var ung, der var der ikke noget, jeg hed. Jeg gider ikke. Der gjorde vi tingene, som man skulle. Så skal I fandme lære det, mand. Prøv lige at se her. Ej, hallo. Har du hørt hende der, Samira der? Hun er ved som ham der Hassan. Ja, wallah, jeg har faktisk hørt det. Det er ikke så godt. Jeg har hørt, at de laver noget haram sammen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvad skal jeg gøre, Hassan? Min søn, han hører ikke efter. Han laver ikke sin lektier. Jeg ved det ikke. Gå lige og lave mig noget kaffe, Samira. Ham der ligner en af mine venner. De har skulle lige være i Nether, dem her. Damn. Prøv lige at tænke på, at der er sikkert en, der kan hele den her uden af. Altså, hvorfor? Nu er jeg kommet hen til en ny museum. Den her, det er en historiemuseum. Den før, det var bare National Museum. Ja, må vi se, om jeg kan finde noget spændende her. Det her, det er ret fedt. Det er sådan nogle før- og efterbilleder af Sarajevo efter krigen.
kan jeg sige, bunden det er efter, og toppen det er 40. Den ene er fra 96, de andre er fra 11. Det er ret vildt, hvor meget der er sket siden da. Der regner sygt meget derude, det er ikke til at komme udenfor, så jeg har sat mig her. Lige her alene, hygger i stuen. Jeg håber regnen stopper snart, ellers så skal jeg sidde her længe og vente. Den her museum, not worth. Halvdelen af de ting, der er her, de er på bosnisk, så du kommer ikke til at forstå en skid af de exhibitions, der er her. Men hvis du godt bare gerne vil se på, så kan du godt komme her. Den anden museum, jeg lige har været ved, Nationalmuseet, den er meget fed. Den er fucking stor. Og der kommer lige torden. Så håber jeg, at regnen stopper lige om lidt. Inshallah. Nu har jeg ventet her i 20 minutter, så gider jeg ikke vente mere. Jeg går ud i regn. Det her, det minder mig lidt om vejret i Danmark. Prøv at høre nu. Kommer ind nu. 3, 2, 1. Købte lige en lille snack på vej hjem. Lidt ayran og noget burik. Det er da altid noget, der regner nu, ikke regner tidligere, hvor jeg skulle være udenfor. Det er faktisk meget flot at se byen i regn her, fordi der er så varmt. Jeg siger jer, udsigten herfra. Crazy. Det er svært at se på kamera, men det er virkelig flot. Hende bedstemoren, der bor her, hun gav mig et paraply. Hun er mega sød. Jeg har købt noget burik. Nu skal jeg spise det. Så skal jeg have noget eftersmad senere. Den her får jeg lige brug for. Og burik, det skuffer fandme aldrig. Det er så godt. Så er det bare træls, hvis man er vegetar. Pige, hør hvad jeg siger. Husk her, du skal blive lige herfor. Jeg rammer lige masjid, inden jeg tager ud og spiser. Afterwards moment. Yes. Jeg var lige nede på moskeen, og så kunne jeg lige have et billede. I met Slava, and now I'm talking English. Jeg mødte Slava ude på hvad hedder det, Razi Huzrebek moskeen. Og så skulle jeg skulle have et billede, og han skulle også have et billede. Så vi tog billeder af hinanden, og så spurgte jeg ham, hvad han lavede. Så sagde han, at han laver hitchhike fra St. Petersburg her til Bosnia, nærmest hele vejen. Han tog lige en flybillet. Wow. Han tog lige en flybillet. Where did you fly from? From Istanbul. From Istanbul to Belgrade. Fra Istanbul til Belgrade, der fløj han lige. Ellers så han hitchhiket hele vejen, og nu er han i Bosnien. Så jeg spurgte ham, om han ville ud og have noget mad, og så sagde han ja. Så nu spiser vi mad sammen her. In Muslim, you can maybe to... Yeah, I say Bismillah. Bismillah. Before I eat. Before eat? Yeah. Bismillah is like, it translates to the name of Allah. Okay. It's like, are you Christian? No, I'm not Christian. You're not, you're atheist. Atheist. Okay. Atheist, Okay. Yeah. Or maybe agnostic. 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 In my opinion, that's better than atheist. Yeah. I think. Okay. But you know, in Denmark, they say they're Christian. They say I'm Christian. Yeah. But no, they drink, they party, they do everything, everything haram, you know. Yeah. Okay, enjoy your food. You too, man. Yeah, thank you very much. You're welcome, man. No problem. I will take a photo. Yeah, of course. For my mom. No problem. About I eat something. Yeah. Is it because you haven't had proper food maybe, in a while? Yeah. Okay. Oh, yeah, it's really tasty. You like? Yeah. Nice. I'm just gonna show the camera. Jeg skal have det her. Han har fået noget chivapi. Yeah. I can look at If you want, yeah. Like this. Yes, this is some good stuff. Good stuff, yeah. Yes. People are so nice here. Yeah. Like
they're like very serious in attitude, but have a really good heart. Like they have very serious faces, but when you talk to them, they have serious faces, like they look like this. But when you talk to them, they're really nice. They're really nice, yeah. Can you tell me who is in Paris? In Paris? Who was in Paris? Inges was in Paris. Yeah. Vi har købt Vala. Nej. Halva. And this is marshmallow something. Yes. Så dem spiser vi lige. Enjoy food again. Halva. We have halva in Russia, but it's other. Det her det er sådan noget, man kan købe i arabiske modeller. Det minder lidt om halawa, hvis I ved, hvad det er. Marshmallow. It's very good, tasty halva. Det her det er marshmallow med alle mulige smag. Der er Nutella i det her. This I have no idea what this is. I think for me, the favorite is this halwa. Because of reminds me of my childhood. We usually spread it on bread. For me, favorite maybe this is because I like chocolate. It's like Nutella. I love it. You know, Habib Nurmagomedov. He say, Alhamdulillah, I'm gonna smash you, boy. What are your plans after university? I want to travel and I want to go around the world. Definitely. I like it. I think I will work. Yeah. Good luck. Maybe get married too. I better remove this so it doesn't get stolen. Yeah, man. Jeg har lige sagt farvel til Slava fra Rusland. Han var virkelig sød, og det var virkelig fedt at møde nogen. Det sted vi spiste var også sindssygt god. Jeg kan lige sætte et billede af den her. Nu skal jeg hjem og sove. Så har jeg sidste dag i Sarajevo i morgen, men det ser vi lige på. Der er så varmt. I'm cooking out here. Nå, skal jeg lige se, hvor hurtigt jeg kan spise det her. 3, 2, 1. Burak. Let's go. Nogle gange glemmer jeg lidt, at jeg er her alene. Jeg ved ikke hvorfor. Det føles ikke rigtig sådan. Det siger nok bare, at jeg er godt i her i selskab. Ej, nu skal jeg ikke blive lidt for... Det bliver lidt for meget nu. Banana. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg kan aldrig huske, hvad de hedder dem her på dansk. Skriv lige i kommentaren. Er det en aprikot? Eller en aprikos? Jeg kan aldrig helt finde ud af det. Det er dem der med de store røde kerner inde i. Det var lækkert. Nå, nu skal jeg videre. Jeg fandt ud af, at det her det er både en park og et gravsted. Prøv at se, der er mange grave her. Der er grave over det hele. Og derovre. Og derovre. Der er jo også mange, der døde i krigen her, så det giver god mening. Dagen er først lige startet, jeg kan bare mærke, hvor varmt det bliver i dag. Det er sjovt, lige meget hvor jeg går hen, så finder jeg mig selv altid her. Det er som om alle steder i byen, de leder herhen. Det er ret sjovt. Udseendemæssigt, så synes jeg faktisk, at den her måske den er meget flottere end den i centrum. Der er altid fucking mange turister her, prøv at se her. Men det var faktisk her, at første verdenskrig der startede, hvor, jeg ved ikke hvad han hedder, blev dræbt der
Yes, and that was the spark for First World War. Der er ellers meget flot her. Det her, det minder mig lidt om min tur i Granada, hvor meget man skulle op og ned hele tiden. Det er sjovt, de bygger de byer mellem 2 bjerge altid. Og det giver også god mening, fordi det der er altid floderne er. Geography and that. Geology, men ikke geography. I don't know. I made it. Nu skal jeg bare op. Ja, med gåen alene. Det bliver fedt det her. Det er en god tur. Alt er bare en blur herfra. Jeg er lige nået til tops. Nu skal jeg finde de gamle isslædebaner. Det bliver i hvert fald en sjov hike ned. Og så bliver det ikke sjovt på vej op igen selvfølgelig. Så kører de op, og de kører ned. Her bliver det umuligt for mig at gå videre, kan I se. End of the road. Der er for mange træer, og så går det op nu, og jeg gider ikke gå op. Men jeg kan lige snakke lidt mere, mens jeg tager min tur. Jeg sværger, hvis jeg var et barn, ikke også, så havde jeg bare løbet ned ad den der bane, så hurtigt som jeg kunne. Men ja, som sagt, så var der olympiske lege her i 84. Jeg synes faktisk, de har gjort noget flot ud af det her, ud af den her bane, med alt det graffiti. De giver den sådan... Det giver lidt mere liv. Jeg fandt lige en ven her. Hello, my friend. Where are you going? Come here. Men ja, it's gonna be a beautiful hike. So let's enjoy the journey. Haha, yeah. Hun snakker hallo, det er mine ører. Det vil mine venner vil høre. Men jeg har hørt alle linjerne før. Og det bliver bedre den dag jeg dør. Prøv at tænke, hvor sjovt det ville være, hvis man kan køre go-kart hernede. Man kan fandme lave nogle sindssyge overhalinger, hvis man kan komme over kanten. Så er vi sgu tilbage heroppe. Der var så varmt, at jeg ikke kunne undvære at købe sådan en her. Fuck, jeg griner mærkeligt. 20 minutes later. Jeg er lige nået ned herfra. Fra cablekarne derovre. Nu skal jeg ned og bede, tror jeg. Så skal jeg til et nyt museum, sidste museum herinde i Sarajevo. Så var jeg også lige en tur i Siege of Sarajevo Museum. Det her det bliver ikke en lang museum review for ikke at kede jer, men museets tema er belejring af Sarajevo, som var en langvarig blokade af byen Sarajevo, altså hovedstaden af Bosnien, under den bosniske krig. Det var det jugoslaviske folkehær, og derefter den serbiske hær fra Republika Srpska, der belejrede byen. Belejringen varede 4 år i alt, fra 92 til 96 ved krigens slutning. Under belejringen blev ca. 14.000 mennesker dræbt. Museet minder meget om de forrige, som vi vidste. Der er masser af genstande og tragiske historier, der bliver fortalt. Den anbefales 100%. Bare så for at have dig god tid til at stå og læse de forskellige historier. Det havde jeg nemlig ikke. Og det bliver sidste museum for Sarajevo, det her. Kommer jeg lige ud af museet, og så regner der kraftedeme 5 rundt det her. Jeg skulle have set solnedgangen op på et slot, men det regner. Jeg tager derop alligevel, men jeg ved sgu ikke, hvor meget solnedgang der bliver over det her. Jeg er taget hjem og hentet sådan en her. Den her paraply, den er off-road, hvis I ved, hvad off-road er. Jeg synes, det er fedt at kunne se en by, både i sin sommervejr og sin vintervejr. Det giver en helt anden smag af, hvordan det er at være her.
Prøv lige at se, hvor mange gravsteder der er her. Det er også et muslimsk gravsted, som I kan se her. Der er lidt af en sjov følelse at være her ved alle gravene. Det er vildt at tænke på, at for kun 30 år siden, så var det her en krigszone. Det er en lidt sjov følelse, jeg har her på min sidste dag. Jeg synes, det har været en ret fed by. Det ville have været meget federe, hvis jeg ikke var alene. Jeg tror faktisk, jeg vil være her. Tage herned igen, måske en dag med min mor. Det kunne være ret sjovt. Jeg tror, hun vil elske. Men det ser ud til, at Yellow Fortress er lukket. Det er lidt nederen. Men jeg kan få de samme views herfra. Næsten. Jeg tænkte, jeg skulle have været deroppe i stedet for. Det her er den anden næste view, man kan få i byen. Bare lige for at give en perspektiv over, hvor stor byen er. Så var jeg derovre i går, toppen af den. Hvor mange minarets skulle I tælle? Jeg kunne tælle 10 derude. Jeg kan prøve at tælle med. Jeg har pisse ondt i mine ben. Jeg tror, jeg har fået strukket min adductor magnus, hvis der er nogen, der ved, hvad det er. Jeg kan godt sige, at det her det er en fucking glædebane. Hvis der kommer en bil, så bliver jeg kørt ned. Eller bilen glider. Det var det sidste for mig her i Sarajevo. Der er ikke nogen bedre måde at slutte dage på, end at lave en fælles Aisha-bøn på moskeen. Det med at kunne komme i moské og kunne connecte med mennesker, der ikke snakker samme sprog som mig, ikke har samme kultur som mig, men alligevel har så meget til fælles i, at vi har den samme religion. Og den samme, ikke bare den samme religion, det er ikke det, det handler om. Det handler om, at vi har den samme levemåde og de samme sæt regler og vilkår, som vi lever efter, og sådan sætter vores liv efter. Prøv at tænke, jeg kan connecte med 2 billioner mennesker, kun på baggrund af, at jeg er muslim, og at jeg tror på Allah. Altså det er, subhanallah, det er ret vildt. Nu skal jeg hjem og pakke, og så skal jeg gøre klar til at smutte til Mostar i morgen. Det var lige det, jeg havde på hjertet nu. Han elsker mig, prøv at se. Han elsker mig. Han elsker mig ikke. Han vil gerne spise den. Han tør ikke. Skal vi slås? Kom. Skal vi sige farvel til hinanden? Jeg siger det ikke i morgen. Ja, jeg ved det godt. Vi ses. Ha' en god tur. Hej hej. Så siger jeg sgu farvel til den her værelse her. Nu skal jeg videre. Backpacker life. Ayo. Kæft, det er cringe det her. Det er sådan ret vildt, hvor tomt det er her om morgenen. At det er selvfølgelig en søndag. Men stadigvæk. Jeg er lige landet i Mostar. Eller ikke landet. Ankommet hedder det, når man kommer med tog. Så snakkede med folk på toget. Mødte en kineser. Det hedder Lee. Og så spurgte han mig, om jeg kunne hjælpe ham med hans ankel. Fordi jeg læser fysioterapeut selvfølgelig. Så prøvede jeg. Og så kunne jeg ikke finde ud af, hvad en ultralyd var. Og så mødte jeg en pige, der
hedder Emma. Hun fortalte mig så, at det hedder en ultrasound på engelsk. Det vidste jeg selvfølgelig ikke. På togturen var der virkelig smukt. Der er bjerg over det hele her. Jeg har lige en lille gåtur, og så er jeg der, hvor jeg skal være. Jeg har lige købt nogle goodies og en Fanta her. Hey igen. Så sidder vi her igen, hva'? Jeg vil lige se, hvad jeg har fået. Fået 2 af dem. Jeg kunne ikke rigtig finde nogle normale bagerier i Sarajevo, men her havde de helt normale bageri med brød og sådan noget. I Sarajevo var det kun burek og sådan noget. Now I'm gonna dig into this and enjoy the food. Det er også fedt, at alt er halal her, så man behøver ikke tænke på, om noget er halal eller ikke halal. I like that. Danmark skal jeg altid spørge, og så kan jeg ikke engang spise halvdelen af tingene. Der er kylling i det her, by the way. Jeg lover det sidste gang, jeg skal sidde og se mig spise sådan her på en bænk. Se, de var gode, men det skal vi sige om det her pizzabrød, det kan slå dem. Det her, det er 90% brød, og så 10% kød, som det plejer. Men det smager så meget bedre end det andet, hvis jeg skal være ærlig. Det er jo pizza for fanden. This is amazing. I like it. Og så lige en Fanta til skyllet ned. Fantastisk. Nu skal jeg videre, fordi jeg skal tisse. Og vel. Jeg tror, jeg er ved at ramme centrum. Der var den jo derovre. Det er der folk de hopper. Der er så smukt. Prøv at se. Han kæmper. Prøv at se den her kæmpe scam. Free rooms. What a joke. Og det er så varmt. Altså jeg koger med den her taske. Jeg vil bare gerne af med den så snart som muligt. Jeg var ankommet til min Airbnb, men så var værelset ikke klar, så jeg skulle lige vente. Men jeg fandt lige et sted med lidt lag, så jeg kan køle lidt ned. Jeg fandt lige en masjid her. En meget lille en. Den var sgu lukket. Jeg prøver lige den her så. Mit gæt er, at der også er lukket her. Prøv lige at se. Der var lukket. Nå, men jeg tror altså, det er fordi, der er så mange turister her, at de kun har åbent under bønnetiderne. Det siger ikke ud til, at jeg kan gå ind på nogle moskéer nu, så jeg tror lige, jeg går ind og spiller 2 timer herinde i museum her. Jeg har lige været i Siege of Mostar museet. Det var fedt nok. Brugte lige 1,5 time der. Nu skal jeg lige se, om jeg lige kan nå at bede Dhuhr. Der er sygt varmt her. Ikke det eneste sky i luften. Det her det er nok det bedste ved alle masjids. Det er, at man bare kan fylde vand op. Hvis der er nogen, der skulle mangle fra Airmax, så har vi nogen her. De har også de helt nye solommer her. Hun prøvede lige at sælge mig nogen. Hell no, man. I like the view. You do? You're my best view. Gåhastigheden her, den er 3 km i timen. En dag endnu langsommere. Nu er jeg på vej til Airbnb. Der er låst. Hej. Ja, det her det er værelset. Ikke tænk på mit hår, jeg har haft kasket på.
Der er så plads til 3 mennesker herinde, hvis man gerne vil være det. It's nice. Og en ting mere. Der er aircondition. Hej. Jeg mistede mit kort over Sarajevo. Så nu skal jeg sidde og krydse de steder, jeg har været af. Så kan jeg tage det med hjem og så se, hvor jeg har været. Så I får lige en hurtig timelapse, hvor jeg sidder og krydser ting af. Det var det. Den gamer jeg. Fik lige fat i nogle putter. Det er en meget sød lille lejlighed, det her. Jeg så et billede af et restaurant deroppe, hvor folk gik med traditionelt bosnisk tøj. Der skal jeg prøve at spise i aften. Det så ret lækkert ud. Very excited. Lige nu der er jeg på toppen af minaret. Minaret det er den ting på toppen af en moské. Altså den der høj en. Prøv at se hvor høj den er. Jeg vil lige viewe hele Mostar herfra. Til jer danske lyttere derude, så der er nok mange af jer. Når jeg siger at jeg skal blive Dhuhr, det er eftermiddagsbønnen. Så når jeg siger at jeg skal blive Asr, det er lidt over eftermiddagstiden, lidt før aftensmad. Så har vi Maghrib, er ved solnedgangen, og så har vi Isha, det er nattebøn. Prøv at se, kvinden er lige hvor hun skal være. Lige hvor hun skal være. Kvinden lige hvor hun skal være. Og manden lige hvor han skal være. Sådan skal det altid være. Jeg elsker at se sådan noget kalligrafi. Jeg synes det er så smukt. Til der broen skulle være, men den er bare blevet bombet væk. Det er sgu Mr. Tito in the flesh. I don't like this guy. Mr. Communism, Mr. Yugoslavia. Den her museum, den får en shahada ud af 5, en khara ud af 5. 1 star maybe. Den er pisse dårlig. Not worth a man. Grunden til at jeg bare kan stå her og lige en idiot, det er fordi der ikke er nogen der er her. Jeg er nærmest den eneste der er her. Så jeg kan bare filme løs og hygge mig. Jamen. Der er en, der skal op nu. Jeg skulle næsten have taget badetøj med her. Prøv at se her. Der er også nogen, der hopper derfra. Jeg sidder lige her med en kold CC. Nogle gange ville jeg ønske, at man kunne være alene i verden. Og så bare have alt det her tilgængeligt. Hvor sjovt det ville være. Bare sådan for en dag eller sådan noget. Så jeg gider ikke være alene hele livet. Det er altså ret smukt her. Det er en skam, at moskeen bare er blevet til et bazarmarked herovre. Det er lidt af en skam, synes jeg.
So I just prayed at the mosque. We prayed Asr and we were like only 6 people. It was really nice. In that mosque, it's for tourists most of the time, and sometimes only for Jama'ah prayer. They allow people to go in and pray. So now I'm going home to take a little nap maybe. Jeg tænker, hvis man skal lege influencer, så kan man lige så godt gøre det ordentligt. And do it in English. Der er simpelthen så smukt herude nu. Der er måske lidt for mange mennesker, vil jeg sige. Til mine standarder i hvert fald. Broen er jo nærmest helt tom. Yes, ja. Yeah. Vi skulle lige tage et billede af nogle mennesker. Ja. Nu prøver jeg at finde den restaurant, som jeg kiggede på tidligere, og så se om de har plads. Hej, jeg mødte Alex. Han er fra Canada, og vi venter i køen til at spise på restauranten. Say hi, Alex. Hi. No, just saying, I met you. Yeah, vi er først i køen, vi venter bare nu. Nyder lige en lækker måltid med en lækker fyr. Yo, what's up, baby girl? Nå, længe siden. Nej, men jeg har lige været ude at spise med en, der hedder Alex. Jeg mødte ham i køen til en af de mest velkendte restauranter i Mostar, og at han også var der alene. Så jeg stod i køen med ham, for at have en større chance for, at vi kunne komme ind som 2. Ja, så valgte vi at spise sammen. Vi bestilte sådan en stor traditional dish, hvor vi fik alle mulige dolma. Vi fik noget cevapi, vi fik meget kød, vi fik noget ris, vi fik noget sådan noget dumplings med yoghurt-agtigt noget. Virkelig lækkert. Forresten, hvis du har set med så langt i videoen, så kæmpe respekt til dig. Sådan, jeg tror ikke, der er så mange mennesker, der gider se så meget af det her. Hvis du har set med så længe, big up you. Skriv big up me i kommentaren, hvis du har set med så længe. Virkelig dejligt, der er aircon i den her rum. Så this guy, I like this guy. He's my best friend today. Men i morgen, der har jeg en hike. Og så skal jeg ned til bazaren og se, hvad de har. Ellers en meget stille og rolig sidste dag. Tak fordi du så med så længe. Dig, der har set med så længe. Nu går jeg i seng, og så ses vi i morgen. Hello. Hello. Can I have 2 of those and one pizza? This is halal, right? Oh. Okay, perfect. It looks like ham, that's why. Oh. But I'm sure. Also one of those pizza. 1 euro. 8. 8? Do you take euro? Yes. Because I need to use. Thank you. Bye bye. God morgen, god formiddag, eller hvad det nu er. Jeg har stået lidt sent op i dag, så jeg aner ikke, hvad klokken er. Men jeg skal op og hike 2 timer. Det bliver spændende. Masser. Der er selvfølgelig så varmt i dag, jeg sveder allerede. Jeg tror, der er 33 grader i dag. Jeg kan allerede se, hvor jeg skal hen. Deroppe, der hvor flaget er. Lige der. Wow. Nice views. Jeg bliver nødt til at finde et sted med lidt lag, ellers så dør jeg snart. This is hell. Ja. Kørte nærmest lige halvdelen af vejen af. Bare lige ved at tage en lille omvej. 1 time tilbage, siger Google Maps i hvert fald. Nu ser vi. Rigtig god udsigt herfra. Det kunne være, at jeg skulle derop næste gang. Så en lille omvej, men jeg ved ikke lige, hvor sikkert jeg synes det er. Fordi jeg finder mange efterladte ting her. Det gør mig sgu lidt bange, mand. Lige den dag, hvor jeg vælger at tage shorts på, skal jeg gå igennem alle mulige
sjove planter her. This is also very sketchy. Prøv at tænke, hvis jeg finder en eller anden død mand herinde. Er du gal? Jeg sveder, mand. Jeg har lige valgt at sætte mig. Slap lidt af. Tag noget mad. Inden jeg skal videre. Nå ja, jeg finder ikke nogen lige her. Det var bare lige lidt clickbait. I got you. I got you. Men det vidste vi alle sammen godt, at det var clickbait. Oh, I'm close. Tough times never last. Only tough people last. Nu ser jeg det lige igen, men der er sindssygt flot her. Very nice. Som I kan se her, så er klipperne formet spidses på grund af den økologisk forandring af jordklodens indre organer, og fordi at jeg siger det. Jeg var lige ved at kigge, hvor jeg fik praktik hen til studiet, og så var jeg så overrasket, at jeg faldt og slog mit knæ. Jeg faldt lige på min telefon. Den gik ikke i stykker. Jeg landede på den. I'll be dying in the heat. Send an ambulance my way. Der er ikke nogen, der kan høre mig. Jeg skal have noget vand. Endelig nået på en vej. Hoflagen er lige der, så der er ikke så langt. Jeg skal bare gå lidt, og så er jeg der. Jeg fandt et lille historisk monument her. Det er et lille slot, tror jeg. Okay, wow. Det her, det er fedt. Det er sgu nice. Prøv at tænke, hvor meget historie der har været her. Oh, you want to take the stairs? There are the stairs. Let's take the stairs. The stairs. Vi nærmer os. Så er vi herinde. Nøsterbroen er derovre i venstre. Der er også en lille sving her, jeg overvejer at svinge fra. And down we go, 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 go. And down we go, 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 go. And down we go, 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 go. Det her er ikke noget copyrighted music. Go, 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 go. Den her går til alle boys derude. Jeg er endelig hjemme. Min trøje ligner lort. Det er som om jeg har skidt. Jeg har været ude i 5 timer nu, ude at gå. Nu skal jeg i bad, så skal jeg lige have en lur, inden jeg tager ned. Og udforsker lidt mere af byen. 2 hours later. Nå, jeg er lige vundet fra luren. Nu skal jeg ned i byen og gå lidt. Den mest normale menneske i Moster. Sorry, how much for uno? Thank you. Jeg har lige været i Masjid Obi, den gamle moské derovre. Man kunne ikke gå ind, så jeg kunne gå op til Minaret. Jeg havde lyst til det. Og den der turister moskeen, den var lukket, så jeg kunne slet ikke gå derind. Jeg har også købt uno til 20 kroner. Meget billigt. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan gå ind til derinde til Maghrib. Se, om jeg kan blive derinde. Måske også gå op på Minaret. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvad jeg snakker om. Det er den der, jeg gerne vil op på. Der var lige en, der hoppede fra broen igen, men jeg missede det.
Jeg ville ønske, at jeg havde fanget det. Det gør jeg sgu ikke. Hold kæft, der er mange turistbutikker herovre. Det er sådan, det ødelægger hele charmen ved den her by, at der er så mange af dem her overalt. Det er vel bare fake det hele. Men ja, det ødelægger lidt charmen ved byen, synes jeg. Det sælger bare kniv herovre. Hvad siger så? Fandt det den del af byen, hvor jeg ikke var i går. Der er sygt flot her. Det her, det er lillebroren til Monster Bridge. Det er sjovt, når jeg kigger efter det sted, jeg gerne vil spise her, så kigger jeg ikke efter, hvad mad de har. Kigger jeg efter, hvor det ligger hen. Om det ligger med det bedste view, eller om det bare ligger det helvedeste. Så jeg har optaget en samtale med Malik, men jeg har glemt at trykke mikrofonen ind på screen recording. Men det der sker i videoen, det er, at jeg har bestilt baklava, så jeg spørger tjeneren, what is this? Så siger han baklava, så siger jeg, Arabic, we call it baklava. Dem der ved det. Det er DJ Khaled. Men det er fucking nederen, jeg kunne ikke få lyden med. Men I får den sgu med alligevel. Hey, jeg har lige været ude at spise det sidste måltid. Jeg fik sådan en cevapcici burger. Jeg ved ikke, folk siger cevapi, nogle folk siger cevapcici, jeg ved sgu ikke. Så der er ved sig det cevapi, her siger det cevapcici. Så fik jeg noget baklava og noget is sammen med det. Det var virkelig lækkert. Det her, det bliver det sidste for den her video. I må gerne skrive i kommentaren, hvis I synes, jeg skal lave flere videoer. Skriv, hvis I ser noget potentiale i det, jeg laver. Fordi jeg vil gerne begynde at lave lidt film. Bare for hyggen. Cinema photography snakker vi om her. Jeg håber, I kunne lide den her video. Det har været en hård rejse, men en virkelig fed rejse, hvor jeg har lært mig selv at kende. Vil jeg anbefale, at du skulle rejse alene? Ja. Vil jeg anbefale det til Bosnien? Både og, fordi jeg synes, hvis du kan holde dig selv i selskab, så ja, hvis du kan finde ud af det. Men jeg vil godt anbefale at skulle prøve at rejse alene en gang. Jeg tror det største, jeg kan få ud af det her, i at jeg har gået og filmet mig selv, det er, at jeg er begyndt, jeg kan nemmere være mig selv nu, omkring mennesker. Bare være ligeglad om, hvad folk tænker. Altså, fordi du ser jo folk på gaden, en gang måske i dit liv. Så bare vær dig selv, og hvis du gerne vil være lidt fjollet, så bare vær fjollet. Folk er jo fuldstændig ligeglade. Ligesom du er ligeglad, hvis du ser en, der går på gaden og så filmer sig selv. Det er jo, folk er pisse ligeglade her. Og det er de også i Danmark. Så bare vær dig selv, og vær gode ved mennesker. Folk i Bosnien, de var sgu rigtig søde imod mig. Men jeg vil anbefale det her land til folk, der rejser som familier. Fordi specielt Mostar, Sarajevo kan du godt være alene. Men i Mostar, der er det sgu meget turistagtigt. Meget den stemning. Meget hyggelig stemning. Men det er jo meget sjovt, hvis man har en med sig. Nå, nu skal jeg ikke tale så meget. Tak fordi I så med. Og ses vi måske en anden gang. Det bliver måske den første, måske den sidste video, jeg laver det her. Men tak fordi I så med. I will see you in Denmark. Hej hej.